Hej YouTube. Hej med dig. Nu er vi tilbage i Survival Server Show, og vi er i Cavecraft serveren. Oh my god. Vi har fået et gissel. Oh my god. Ikke for ham. Rally godt. Hvordan? Hej lille ven, vil du have en guld? Oh my god, what a fail. Han flygter. Rammo, vi lader ham flugt. Nej, han må ikke flygte alligevel. Nej. Han har skylden. Die, fucker. Ja. Jeg fik den. Skynd dig for ham, det er lavet til med nede, og så tipper jeg med han. Han skal skorstræk væk. Så forsøger han at komme videre. Hvad fanden? Hvor tager han? Jeg fanger ham! Jeg vil slå ham med knogle. Vi kilder ham ihjel! Vi kilder ham på maven, Oliver. Jeg lukker lige på den. Den er lukket. Lol, vi mangler masser af lave i vores... Nej. Der var det lægt der. For helvede. Vand. Nej. Vi mangler sgu masser af lave allerede. For helvede. 5 af det her. Gå. Så. For... Tak, Rally, du reddede mig faktisk. Aha. Skråstøj til by. Bop. Så kilder vi ham igen. Rally, for helvede. Altså... We need more feather. Jeg tror, det er så at lave en kylling. Ud i laven! Haha! Det er det bedste. Så skal vi gå op der bag, så dør han. Ej, fordi så lander han der på, og så når han prøver at gå væk, så... Jeg brænder! Kan du ikke Rammo, Kilder ham på maven! Aldrig. Ikke til at bede om mere. Nu stopper vi. Og hvor? Jeg er fucking sikker. Vi jagter ham med min enchanted skov. Spængsmaster 2000. Han løber ned i vores mine, Oliver. Kilder ham på maven! Er det ikke en boner? Skal jeg lige. Lol, der er en grassblock nu. Kæft mig nu, han må være smertefuld. Mobbe. Men Ralle, vi kan også sammen med lystplay og sådan noget fra starten af. Og ikke jer. Sur, hvis jeg tager noget fra vores kister. Jeg er klar til at tage mig, jo. Jeg vil da smadre monster. Oh my god! Fucking let the naughty on boy. Okay. Sugar hate. Nu mister vi mere lave, der fuck. Selvfølgelig. Men det tror jeg ikke mange spændende. Ellers Ja. Skal vi gå på togt, Oliver? Eller skal vi lave mere Call of Duty? det er sgu godt. Hey, vi skal vise nogle ting, vi har fået lavet siden sidst. Jeps. Gør med mig. Vi har fået lavet noget nede i minen. Og vi er... voldgraven, den der bare sidder af stenen der gravet af helvedes det. Ligesom huset. Jeg tror, vi fangefælder. Der skal være flere celler og sådan noget her. Så er det også spændende. Så vi kan få killerkætter alle dem, der har fanget, og så står og skal snibbold på dem. Vi skal også ved at ombygge hyggerum til en ny for. Ja, jeg gik lidt i fucked. Fordi jeg kunne ikke sætte weed herude. Hvad siger du da? Jeg kunne ikke sætte seeds herude siden. Jeg var fucking last. Okay, og så er vi også lidt finde en minivogn. Og læk. Oh my god.
Og vi er ved at fikse lægget. Eller Max, vi er ved at fikse det. Ja, præcis. Eller må de er det. Eller må de ikke er det. Og det var han mine i vogn, så ikke? Jeg kan bare godt køre først. Hvor ligger den henne? For the win. Jeg skal lige... Der kan jeg skal lige... Læg. Hvor er den henne? Jeg har kastet den på dig. Har du ikke fået den igen? Nå, jeg har 3. Den lægger igen. Hug med snart. Og det var sætte ind til det. Ja, okay. Kom her. Skal lige ned i den. Men Sis. Sis. Nej! Oh my god, Oliver. Oh my god, Ralle. Nej! Nu bliver den forkert med. Hvad så nu? Ja. Oliver, kom nu, tag ham fra den ene side. Okay. Ja. Hej. Kom med dig, Bubba. Han brændte hende. Han brændte hende lige nu. Nu kan jeg komme. Yay! Og rodet sig. Tag den bare op af, Oliver. Det var snart sjovere. Yeah! Hvis når jeg kommer op, så kører jeg ned igen. Oh my god, han ligger og smiler, han løser smil. Så på de gerne. Okay, det ligger. What the fuck? Ej, prøv at se her, når man, det har jeg først fået opdaget nu. Prøv at se, når man sidder i en vogn og gør sådan her. Yeah! Det er samme som en båd. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg ser også sådan nogle stykker sådan noget. Er han nede i vores mine om det, tænkte jeg? Nu har de nok til at bruge Næste episode, så tager vi på togt. Ikke Oliver? Nu spørger de. Jeg kommer lige an på, om der er nogen, Jeg spørger dem. Nu så skal de til at besvare. Jeg går til sport, Oliver. Og Oliver, han sidder lige og prøver at finde ud af noget med det der Max Free eller et læk. Kan få en dum Victor at bygge sit hus lige her. Fuck, de vil bare bare. Det er helt vildt. Hvor mange festkøling? Lige det, når jeg kigger lidt rundt. Håb hende nu er jeg med det pis der. Kigger lige, hvad der sker. Var det alt, hvad vi havde? Ja, det var det nok. Okay. Og der kommer heller ikke intro på den her gang. Nej, det gør det kun, når... Oliver filmer. Hej hej YouTube. Okay. Kød.